Velkommen til anden episode af interviewet med Posemand, hvor vi snakker om de mentale sider af det at løbe langt. Og dagens episode, den handler om det store spørgsmål, hvorfor? Altså, hvorfor løbe så langt? Og der sker flere ting her i interviewet, så du kan allerede glæde dig til det. Blandt andet så kommer den store afsløring af ultraløb i virkeligheden af for gamle mænd, der ikke orker at træne til at løbe hurtigt. Så hvis du tør at se mere, så hæng på her. God fornøjelse. Hej. Så det næste her, jeg kunne tænke mig at spørge dig om, det er, nu hvor vi har hørt om din løbebaggrund, så noget af det, jeg interesserer mig meget for, det er det her store spørgsmål, hvorfor spørgsmålstegn. Og i relation til løb, der er lagt mærke til, at det mest oplagte, det er selvfølgelig, når man har prøvet at løbe en 5 km, så skal jeg løbe en 10 km, og så skal jeg løbe en halvmarathon, og så en marathon, og så skruer man ellers op for volumen. Og så skal jeg ikke bare løbe 40 km om ugen, men så skal jeg løbe 100 om ugen, fordi så ellers kan jeg ikke. Det vil sige, sådan mere vil have mere. Men det her med at stoppe op og så spørge sig selv, hvorfor? Altså, hvad er meningen med det her, jeg foretager mig? Det synes jeg er et ret afgørende spørgsmål. Og det har jeg heller ikke kunne finde så meget om. Der er kommet nogle spændende blogs lige for nylig, der er en, der hedder Anders Legaard, der skriver på Politikken, der har skrevet lidt om det. Han havde 17 grunde til, hvorfor. Det var da rigeligt. Det er ret godt, ikke? Ja, og nogle af dem, det er sådan helt banalt med at komme ud og få rørt sig, og nogle af dem, det er mere, jeg vil kalde det poetisk art. Det her, man oplever, når man er derude. Så, men hele det her spørgsmål, altså, der kunne jeg godt tænke mig bare prøve at spørge dig. Altså, der er garanteret rigtig mange grunde til, hvorfor du løber. Men sådan nogle af de vigtige, hvad er det vigtige for dig? Altså, når du taler vi om, hvorfor jeg løber langt, eller hvorfor jeg løber i det hele taget? Altså, lad os sige løb langt. Ja. Det tror jeg, fordi altså, løbe i det hele taget, det er jo for de fleste sikkert meget banalt et spørgsmål om, at man gerne vil røre sig lidt. Ja. I hvert fald for os, der bor i byen, der er der jo ikke den store sådan, eksotiske oplevelse i at tage en tur rundt om søerne. Nej. Så det der med at løbe langt, ja, 17 grunde, sagde du, og der er sikkert 117 grunde, og jeg tror også, der er forskel på, hvad årsagen er til, at du går i gang. Altså, hvad er det, der piger din interesse for at prøve kræfter med det? Der er jo rigtig mange, der prøver at løbe et ultraløb, og så er det slut. Ja. Og så er der så sådan nogle håbløse skabninger, som mig selv, der bliver hængende. Ja. Så der er også en skelnen der mellem, hvad er det, der er så appellerende, og hvad er det så, der gør, at man eventuelt bliver ved. Ligesom der er mange, der løber et maratonløb, og så slutter det. Så hvis vi skal tage det første først, hvad er det, der piger for at komme i gang? Jamen, så er det jo bare sådan en ganske almindelig afsøgning af grænserne. Jeg havde løbet jeg ved sgu ikke, en 10-20 maratonløb måske, eller det er måske lidt højt sat, men i hvert fald 10 plus på det tidspunkt, da jeg begyndte at snuse lidt på 100 km, så er det lidt det samme, ikke? Når du løber de maratonløb nummer 11 og 12 og 13. Det er i hvert fald ikke. Der er for eksempel noget, der hedder Klub 100. Jeg ved ikke, om du er bekendt. Jo, jeg har stødt på det. Hvis du har løbet 100 maratonløb, så kan du komme i Klub 100. Ja. Og det har aldrig rigtig tiltalt mig, fordi det er så 100 repetitioner af det samme. Ikke? Ja. Altså, al ære respekt for dem, der bliver tiltalt af det. Men det var ikke lige det, der triggede mig. Der var det mere at prøve at sige, hvad kan vi gøre så? Så prøvede jeg at løbe et skovmaraton, som bliver løbet op i Stor Dyrehave et år. Ja. Så var det lidt noget anderledes. Og man kan også se på de der Klub 100 mennesker, de søger jo så også nogle alternativer. Så løber de maraton i kalkminerne over ved Dagbjerg, og så løber de parkeringshusmaraton, og jeg ved fandme ikke, hvad så er der Boston og Barcelona. Og så er der alle de store selvfølgelig. Men jeg tænker, de ligner jo mere hinanden end de der sådan lidt atypiske. Ja, det er rigtigt. Men for mig var det distancen. Det er måske bare sådan på grund af fantasimangel, fordi kan man ikke andet, så kan man da bare skrue lidt på den knap i hvert fald. Og så virker det jo som om, der er et kæmpe spring fra 42 op til 100 km. Det er jo altid spændende at finde ud af, hvad der sker, hvis man drejer knappen op på 11. Ja. Så det tror jeg da i høj grad bare var trin 1 for mig. Ja. At se, hvad sker der egentlig? Altså jeg kan huske, at jeg tog jeg var lige så usikker som alle andre, som man er, når man skal prøve noget nyt. Jeg tænkte, fra 42 til 100, det er ikke bare lige at gøre det. Så jeg tænkte, jeg bliver nødt til at have en eller anden idé om, at min krop den ikke eksploderer, når den rammer 43 km, fordi så er der jo langt hjem til 100. Så jeg kan huske, at jeg planlagde en træningstur på 60 km, tror jeg. Jeg tog toget til Helsingør,
Så løb jeg hjem af Strandvejen. Det er sådan cirka 45 km, og så lagde jeg en sløjfe på. Og jeg kan huske ret tydeligt, da jeg kom løbende ind ad Tuborgvej, og havde GPS-uret på og nærmede mig 42,195, og jeg tænkte, løber jeg igennem en lydmur nu, eller altså kommer jeg ind i et parallelt univers, eller sker der et eller andet? Ja. Og der skete sådan cirka ikke en skid. Så stod der 43 på uret, okay, men så løber vi videre, og så kunne jeg pludselig mærke, hvor ondt jeg havde over det hele. Ja. Men der er jo altid noget magi over det. Altså, hvis vi spoler endnu længere tilbage, da jeg begyndte at motionere igen, da jeg nærmede mig de 30, der cyklede jeg fra København til Glostrup, hvor jeg arbejdede på det tidspunkt. Det er 10-12 kilometer. Og det virkede på det tidspunkt fuldstændig, som om jeg havde cyklet op af Mount Everest. Jeg havde lyst til at række armene i vejret, da jeg kørte ind forbi byskiltet ude i Glostrup. Og sådan har vi jo alle sammen en eller anden markør for, hvor vi har været før. Og nu rækker jeg altså ikke armene i vejret, hver gang jeg har løbet 12 kilometer indover. Så det skal man selvfølgelig ud og have taget lidt hul på. Jeg tror ikke, der er så mange, måske sådan nogen som dig, Jon, der søger ind i de lange løb, fordi de egentlig gerne vil søge noget af det, man kommer til bagefter. Dem tror jeg egentlig, de er i fortal, sådan, hvad jeg oplever i hvert fald. Ja. Det er mere, at man står udenfor og banker på og krasser lidt på det, og siger, hvad sker der egentlig? Hvad sker der her? Ja. Altså man kan jo også skrue på den der hedder, hvis nu man er maratonløber, så siger, at jeg vil løbe hurtigere. Men det er en lidt sværere ting, ikke? Fordi det kræver vanvittigt meget arbejde og præcision og begynde at løbe hurtigere på en maraton. Der skal man være virkelig systematisk, ikke? Jo, altså helt kort fortalt, så er det at løbe langt, det er jo bare for gamle mænd, der ikke gider træne til at løbe hurtigere. Ikke? Lige præcis. Jeg sagde, jeg dyrker atletik i mine unge dage, og dengang der var jeg tekniker, det satte vi meget ære i. Jeg er tekniker, jeg laver 10-kamp. Ja. Og dem, der løber langt, altså jo længere, jo dummere, så jeg. Ja. Altså dem, der løber rigtig langt, de er så dumme, de ikke kan mærke, det går rundt. Og det her var det i mig igen. Fordi der er noget af det der ved at løbe langt, som er meget anderledes end alt det andet. Men, man ser jo i hvert fald gang på gang, at du tager en hurtig maratonløber, som står og siger de der ting, og griner lidt af folk, der løber rundt om Mont Blanc nede ved Alperne, og siger, hvor herre bevares, fordi de kigger bare på kilometertallet, og så kigger de på tiden, og så dividerer de op, og så siger hold nu kæft mand, de har jo knap nok løbet hurtigere, end man kan gå, nu skal du bare se. Ja. Og så knækker de halsen en efter en. Ja. Og så er der selvfølgelig nogen, der står distancen og bliver rigtig, rigtig gode, fordi at de er hurtige løbere som udgangspunkt, men det er nogle helt andre ting, der gælder. Og selv inden for de forskellige discipliner af ultraløb, er der heller ikke ret mange, der er gode på tværs af det hele. Nej. Det er meget svært at finde en, der er god til at løbe i 400 meter loops 24 timer i træk, dog med 6 timers vendinger, som også er god til at løbe trailløb hen over bjergene og omvendt, for det er nogle forskellige ting, nogle forskellige kvaliteter, der kræves. Ja. Og det kan måske lede os ind til så at snakke om, hvad er det så hvad får man, når man kommer ind? Ja, det er det ikke også, men jeg tænkte også på det her med det store spørgsmål om, hvorfor at det her med at gå ud og afsøge et område, hvor man ikke har været før, og gå lidt ud på kanten og undersøge, hvad der sker derude. Det har altid tiltalt dig. Ja, helt sikkert. Og drevet værket. Og altså, det er ikke... Du løb jo også Copenhagen Marathon i sandaler for fuld knald under 3 timer, og det var også, der vidste du jo ikke, du spændte buen så hårdt som man kunne. Ja, den blev trukket godt ud. Og gik ud, også var i medier og sådan noget, ikke, omkring det og sådan noget, og det var fandme modigt. Men det er jo også igen det der med, at kan det lade sig gøre, der er noget på spil her. Jo, altså man kan sige, det er jo sådan noget som ultraløb er jo så usekset og har så lidt mediebevågenhed, at det er jo meget ufarligt at prøve kræfter med nogle ret store ting, så det er ikke, så jeg ved ikke, hvor meget der er på spil andet end over for en selv selvfølgelig, og dem man har fortalt det til. Men nu er det ikke fordi, altså jeg betragter ikke mig selv som sådan en vågehals, og der lever på kanten. Jeg er i virkeligheden, jeg kunne bare spørge min kone, utrolig malig, anlagt og doven. Hver ting til sin tid. Ja. Og når det så kommer til fysisk udfoldelse, og når man skal prøve noget af det, så kan jeg godt lide at gå langt. Ja. Og altså jeg har også klatret og sprunget i faldskærm og gjort alle de der ting. Men mange ting bliver jo gamle. Ja. Så jeg har ikke lyst til at løbe de 100 maraton, og jeg har heller ikke lyst til at lave de 100 jernmænd. Ja. Og der har ultraløbet den her kæmpe palette, som gør, at du løber jo aldrig tør for løb, du kan prøve ude i verden, som alle sammen er unikke på hver deres måde. Ja. Og det koblet med, at det jo er udholdenhedssport, som jo, du mister jo ikke din evne til at løbe langt, bare fordi du bliver 40 eller 50 eller 60 eller mere. Det gør, at det passer jo rigtig godt til sådan en som mig.
som har rundet de 40. Og jeg kan se, at der er 20 eller 30 eller 40 år foran mig, hvor jeg kan prøve alt muligt af, og jeg tror stadigvæk ikke, jeg vil tør for løb. Det betyder ikke, at det bare skal være længere og længere hele tiden. Fordi nu synes jeg har været så langt ude distancemæssigt nu, at det har jeg ikke noget behov for. Ikke dermed sagt, at det ikke sker en dag, men det er ikke det. Der er så meget andet. Hvordan med det sociale element? Fordi det har jeg også lagt mærke til, at når man er ude og løbe sammen med nogen, så den der ultraverden er ikke kæmpestor, eller trailverden, ultraverden er ikke så stor. Så har der også været noget socialt i det for dig, altså dem du har stødt ind i og løbet sammen med, og sådan den del? Det har det så vist sig, ja. Det var simpelthen ikke derfor, jeg søgte ind i det. Jeg er meget en enspænder. En doven enspænder. Meget tiltrækkende karakter. Men jeg har da formet rigtig mange venskaber i den verden, som jeg slet ikke havde set komme, og mange af de folk er nogle af mine allerbedste venner i dag. Nu har jeg aldrig været aftjent værnepligt, så jeg skal ikke kan sige, om det kan sammenlignes, men det minder mig, jeg kunne forestille mig, det minder lidt sådan om soldatertiden, som folk altid taler om, med våde øjne og kammeratskabet, fordi det er meget specielt at være ude på de der distancer, og hvis man prøver at opleve noget af det sammen med andre, jamen så får man selvfølgelig nogle bånd, som man ikke får ved at sidde på kontor sammen. Men der er et eller andet med, når der var en gammel ven, som jeg ikke havde set i 20 år, og så fandt jeg ud af, at han løb nogle af de her ultraløb, og så da jeg skulle løbe mit første, så kontaktede jeg ham på Facebook. Og vi ses i dag, og det er sjovt, at jeg så havde løbet det første løb. Han sagde til mig, men altså, vi kan godt snakke meget om det, men du skal bare gå ud og gøre det, og så vil du ligesom, så bagefter, så kan vi snakke om det på en anden måde, fordi så har du oplevet noget. Og det var fuldstændig rigtigt, at så vi så hinanden bagefter, så kigger man sådan på hinanden der, og så ved man godt, at det han ved, at jeg ved, at han ved. Og det er Fight Club. Ja, det er sådan noget, det giver nogle sådan kors og bånd og stjerner på, sådan lidt usynligt, men man ved noget sammen, man har oplevet noget sammen. Ja, du behøver ikke talesætte det egentlig, vel? Altså, du behøver ikke at gå og klappe hinanden på skulderen og er du klar? Kan du huske, hvordan det føles, når du har løbet 10140, og der stadigvæk er 20 hjem? Det har jeg til gode endnu. Det er fordi, du skal være rigtig ultraløber først. Det er jo det. Der er bare den her stiltiende forståelse af, at man ved ligesom, at man har prøvet nogle af de samme ting, og taklet det og klaret det. Ja. Og så ved man i hvert fald, at så har man da det samme. Ja. Og det er lidt som den klassiske foreningstanke her i Danmark, med at det bringer folk sammen på tværs af skel og politiske interesse og hvad som helst. Jeg løber sammen med folk, som jeg sikkert ikke kunne diskutere ret meget uden for løbeverdenen med overhovedet, uden at ryge flæsket på hinanden. Ja. Men vi har det fint sammen, når vi løber en tur i skoven, fordi det er så dejligt enkelt. Ja. Egentlig. Løft fødderne, og så pas på, at du ikke falder. Så kom vi lidt tættere på det store spørgsmål om, hvorfor. Og den næste episode af interviewet her, det kommer til at handle om, hvordan. Altså, hvordan har Posemand klaret sig igennem de her mentalt udfordrende situationer i ultraløbene. Og jeg kan allerede nu afsløre, at det bliver rigtig spændende, og der bliver en masse godt at komme efter der. Så tak for nu, og på gensyn.